Hej, vi skal snakke lidt omkring pronominer og konjunktioner. Og ja, pronomen det er bare et stedord. Det vil sige, det er et ord, der står i stedet for et navn eller et navnord. Et eksempel er, at kunden tænkte sig længe om, og så købte han et gult slips. Det vil sige, at han står i stedet for kunden. Der kunne også stå, Hubert tænkte sig længe om, og så købte han et gult slips. Det er dumt, hvis vi ikke bruger stedord, fordi så skal vi hele tiden gentage navnet eller navnordet. Hubert tænkte sig længe om, og så købte Hubert et gult slips. Det bliver ret belastende at høre på. Ja, han er også ret belastende at høre på, og jeg tror heller ikke, han køber sin egen gule slips. Ja, vi går videre. Ja, der er forskellige pronominer. Der er personlige pronominer, possessive pronominer, ejestedord, relative pronominer, henførende stedord og spørgende pronominer. De personlige pronominer er opdelt i nominativ og akkusativ og dativ. Og hvad er det nu, det er? Nominativ, jamen det er også det, vi kalder for grundleddet. Og det kender I nok ved det her kryds. Og akkusativ, det er det, vi kalder for genstandsleddet. Det kender I nok ved den her trekant. Kos, G. Dativ, det kender I nok ved det, vi kalder for hensynsled. Det er firkanten. Lad os prøve at analysere den her sætning. Jeg gav ham en hund. Jeg, det er subjektet. Gav, det er jo så verbet, verballeddet. Og ham, ja, det er jo en, vi tager hensyn til ved at give ham hunden. Hunden, det er det direkte objekt. Det er også det, vi kalder for genstandsleddet. Ja, kært barn har mange navne. Og ham er selvfølgelig hensynsleddet. Vi tager hensyn til ham ved at give ham en hund. Det er sådan set det samme på engelsk. Så er der noget, der hedder refleksive pronominer, tilbagevisende stedord, og det er sig. Den har vi også taget ind under de personlige pronominer. Og grunden til, at vi skelner mellem sig og ham, det er jo, at det har vidt forskellige betydninger. Om han slår sig, ja, så slår han sig, hvis han falder. Eller han slår ham, så slår han altså en anden person. Noget andet, vi kan sige om de personlige pronominer, er, at det på dansk er opdelt i personer og ting. Og på spansk er det sådan, at det også er opdelt i hankøn og hunkøn. Det vil altså sige, at man skelner ikke nødvendigvis mellem ting og personer. Så man kan godt sige, jeg er vild med blomsten, me encanta la flor. Det er hunkøn på spansk. Og så kan man faktisk sige, jeg er vild med den. På dansk vil det så være ella me encanta. Jeg er vild med hende, vil det sådan set være direkte oversat. Det skal vi lære meget mere om i den spanske del. Der er en giraf og en mand, der står med en giraf. Hvorfor er der det? Jo, det skal jeg sige. Det er fordi, vi skal kigge på det possessive pronominer. Undskyld, er det din giraf? Ja, lige ved siden af mit hus og mine venner. Okay, jamen det der er vigtigt at sige her, det er, at din er det vi kalder for fælleskøn, og mit eller dit vil så være intetkøn. Og mine venner er jo så flertal, men fælleskøn. Så man skelner altså i køn og i tal her.
Og på engelsk, der har man den her adjektiviske form og substantiviske form. Det er måske også lige overkill at snakke omkring det, men nu står det her. En adjektivisk form, det betyder bare, at mig skal have et substantiv. Ligge til et substantiv. Så my hat. It's my hat. Oh, it's yours. Det vil altså sige, at i den substantiviske form, der kan man faktisk udlade substantivet. Du behøver ikke at sige, it's my. Så forstår du ikke, hvad der bliver sagt. It's my what? Du er nødt til at inkludere substantivet, it's my hat, mens at ved den substantiviske form, der ved du allerede, at det er din hat, og så kan du bare sige, oh, it's yours. Og det er faktisk det samme på spansk også. Der siger man bare, yours, det er tuyo, og your, det er du. Det vender vi også tilbage til. Så er der hele den her problematik med hans eller sin, og det gider jeg ikke at kigge på. Så er der de relative pronomener. Det er det, vi kalder for henførende stedord. Det er noget, der viser tilbage, det er et stedord, som viser tilbage til noget, der er nævnt i en overordnet sætning, umiddelbart forinden. Her er eksemplerne, her er det løbehjul, som jeg fandt over ved skraldespandene. Der er det, vi refererer tilbage til, vender tilbage til, det er løbehjul. Og det samme her, han har mødt en fyr, der elsker almen sprogforståelse. Jeg ved ikke, hvem det er, men det refererer tilbage til, det er en fyr. Også hvis er et relativt pronomen. Så er der en anden type relative sætninger. Det man kan sige, det er, at de relative pronomener refererer eller viser tilbage til enten enkelte ord, men det kan også referere tilbage til hele sætninger. For eksempel her, han har valgt at droppe timerne i AEP, hvilket er en meget dårlig idé. Det her hvilket, det refererer tilbage til hele den foregående sætning. Ja. Det er også det, vi kalder for relative sætninger. Godt. Så er der de interrogative pronomener. Det kan I huske på den måde, at det her, det er altså en interrogation. Ham her, bad cop, han sidder og spørger, hvad ved du om almen sprogforståelse? Jeg ved ikke noget. Jeg skal nok studere noget mere, jeg skal nok lave nogle af mine lektier. Men det er altså spørgende pronomener. Hvem er du? Lad mig gætte, hvem du er. Hvad snakker du om? Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Hvis jakke er det? Jeg ved godt, hvis jakke det er. Ja, det er jo nemt at se, hvad for nogle der er de spørgende pronomener her. Grunden til, at vi har delt dem op i to, det er, at eksemplerne til højre, det viser spørgende pronomener, som bruges i ledsætninger. Mens at de andre bare er almindelige spørgende pronomener. Ja. Der er også andre spørgende pronomener selvfølgelig, hvor, hvordan, hvorfor osv. Så er der konjunktioner. Det vil vi ikke sige særlig meget om. Konjunktioner, det er sådan set bare ord eller ordgrupper. Pronomener, stedord, som forbinder, det er noget fis, det er sent. Bindeord, som netop forbinder ord eller ordgrupper. I det her eksempler, der er det stor og stærk, det forbinder altså de her to ord, men det kan også være
at den forbinder sætninger simpelthen. Der er gode grunde til at spise insekter, men mange har ikke lyst. Så kommer noget, som er lidt svært. Der er 2 slags konjunktioner. Parataktiske, det er sideordnet. Man kan sige det, at det er konjunktioner, som binder ord, led eller sætninger af samme type. Det er og, eller, men eller for. Og samme type. Alle de voksne snakker og griner. Ja. Mens at de hypotaktiske, de underordnede, de forbinder en ledsætning med en overordnet sætning. Han røbede senere, overordnet sætning, at ingen af malerierne var ægte ledsætning. Og det er at, fordi, hvis, når. Og de her konjunktioner, de bøjes altså ikke. Ja, det var det.